Vi slutter med et lille miau fra en by i Alaska, som har en noget kælen borgmester. He gets his nip every day. Borgmesteren holder til på den lokale pub, hvor han får sig et lille glas. Det er katten Stubbs, der i disse dage kan fejre 15 års jubilæum som borgmester i byen Talkeetna i Alaska. He's not judgmental at all. He loves everybody. I know him real well. We get letters, we get cards for him. Stubbs blev som killing opstillet til borgmestervalget som en joke, men han fik altså flest stemmer. Og det har gjort byen til lidt af et tilløbsstykke. Hver dag kommer der 30-40 turister på besøg for at hilse på ham her, Mayor Stubbs.